Gennem tiden har kejser og konge, høvding, fører, diktator eller zar med ambitioner og magt beriget sig selv. Magt korrumperer, magt slår ihjel, og det var Stalin, det var Hitler, Mussolini, Pol Pot, Honecker, Franco, Mao, Saddam, Gaddafi, Mubarak, Ceausescu, Amin, Khomeini, Pinochet, du kunne blive ved. Alle diktatorer bliver væltet en dag, når imperier forfalder, står mennesket tilbage. Herskerens rædsel, det værste han ved, er frihed, tolerance og åbenhed. Men tavsheden var ikke ved. Et folk, et menneske, kan man slå, kan man kunne. Men tavsheden var ikke ved. Og folket tog en hammer, og muren den faldt. Europa jublede, som var det paradis, det galt. Så kom de der Boeings, fløj direkte ind i New Yorks to tårne og tusinde sen. Religiøse fanatikere og misbrug af Gud, totalitære tyranner går planken ud. Og mennesket er mysteriet, vi kan tænke selv. Magt korrumperer, magt slår ihjel, oprør kommer altid fra de unge. De dokumenterer, kommunikerer, gestikulerer, SMS, Facebook, anarkistiske net. Come on freaks, give them WikiLeaks. Men tavsheden var ikke ved. Et folk, et menneske, kan man slå, kan man kue ned. Men tavsheden var ikke ved. Det bøvlede besværlige demokrati er den allermindst ringe styreform, fordi du kan sige din mening, at det er din ret, uden du bliver skudt eller forsvinder en nat. Mennesker er forbundet og ens, det står vi ved. Mennesker har medfølelse og værdighed. Om du hedder Fatima, Kimli eller Hans, power to the people, give peace a chance. Et folk, et menneske, kan man slå, kan man kunne, men tavs heden, den var ikke ved. Et folk, et menneske, kan man slå, kan man kue ned, men tavsheden var ikke ved. Et folk, et menneske, kan man slå, kan man kue ned, men tavsheden.